Hej, mit navn er Uffe Bosen. I mine seneste videoer har jeg arbejdet med forskellige apparelteknikker. Jeg kommer blandt andet ind på at arbejde vådt i vådt, vådt på tørt og sammensætte farver på forskellige vis. Jeg vil gradvist gå igennem de forskellige motiver. Det er en af øvelserne, hvor at jeg bruger en transparent orange og en Payne's Grey Blue. Det kunne også være en indigo. Men det der med at kombinere forskellige teknikker og arbejde med kolde og varme farver og arbejde vådt i vådt og vådt på tørt. Derudover så er der en øvelse, som tager afsæt i at bruge to farver. Det er jo så en ultramarin og en Burn Sienna. Jeg viser gradvis, hvordan jeg arbejder billedet frem i kraft af delvis vådt i vådt og vådt på tørt. Derudover så er der også en øvelse, hvor jeg også bruger forskellige virkemidler. Både det der med at arbejde vådt i vådt, vådt på tørt, og hvordan forskellige teknikker kan kombineres i samme motiv. Og det er simpelthen for at vise, at i videoerne er der også tegninger, så man kan se, hvordan jeg ligesom starter billedet op, eller hvordan jeg tegner undervejs. Det her det er jo så et billede, der kommer inde i videoen, hvor man kan se, hvordan jeg har tegnet. Så man kan sige, det bliver tydeligt for dig, hvordan tegningerne er. Og det her det er jo så også en øvelse i forskellige teknikker. Både det der med at arbejde vådt i vådt og vådt på tørt, og hvordan man kan arbejde med noget tekstur og skrabe med et plastikkort på papiret og få nogle særlige effekter. Og derudover så er der også en øvelse i landskabsmotiv, og det er at arbejde sådan lidt eksperimenterende og lade farven flyde, og hvordan man kan arbejde med forskellige virkemidler. Og det her det er jo så et næsten monokromt. Jeg bruger to farver til at male det her landskab. Også det der med at arbejde med det vandige og lidt, eller meget vådt i vådt i baggrunden, og gradvis have mere kontrast i forgrunden, og hvordan forskellige teknikker kan kombineres med bare to farver. Og så har jeg også sådan en lidt eksperimenterende video, hvor jeg kommer ind på, man kan sige, det bliver jo i høj grad en form for abstraktion med et afsæt i noget natur. Og det er jo også en interessant øvelse, det der med at arbejde med både sådan en meget våd pensel, men også arbejde med en såkaldt tør pensel. Så jeg håber, at denne lille video har vagt din interesse. Du kan finde flere oplysninger på min hjemmeside uffebosen.dk. Tak herfra.